Jeg vil gerne lige præsentere så et system, vi har fået lavet til ATV'er og til små maskiner. Det er et system, hvor man hurtigt kan få nogle redskaber med ud at køre. Den første her, det er sådan en lille hurtigskifter, man kan sætte på, enten skrue direkte fast, eller sætte den på med de her clamps her. Hvis man så har fået den på, så kan man så montere sin bom på igen her med sådan et system, man skal gå bag på her. Og så har vi egentlig noget at bygge på, som passer til alle vores redskabsophæng. Her har vi monteret bommen foran på crosseren via de her clamps over stangen her. Og der sidder den altså rigtig godt. Så har vi sat vores motorsavsholder på, sidder her. Her har vi sat et beslag på bag på crosseren via sådan nogle clamps. Igen de samme clamps, som kan vende på det her led, men kan også vende om, så den sidder modsat. Her har vi til 3 redskaber, her har vi 2 redskaber. Ligger i sådan noget svampegummi, men den kan ligesom lægge dem ind på en hylde og så lukke til, og så sidder det godt. Her har vi et monteringssæt også til små redskaber fra 19 til 32 mm diameter, og så herovre der har vi den store fra ca. 32 op til 56. Her har vi sat vores bom ned under anhængertrækket på crosseren. Det kunne være til en spandholder her, som vi har produceret i rustfrit stål. Det kan også være til en skovlholder som her. Her har vi sat hurtigskifteren op på bommen her, bare lige for at demonstrere, hvad man kan sætte på. En drænskovl og til en fedtsprøjtholder. Sæt sin almindelige skovl op. Ting til en sneskraber og en sneskovl. Til 3 stående redskaber, en skovl og måske en vatterpas eller et eller andet. Bare til en skovl og 2 stående redskaber. Man kan også sætte en kosteholder på. Så på bommen, der kan også sidde en spritdåseholder. Eller til sin dåse cola, hvis det er. I den her ATV-serie, der har vi også den her store værktøjskasse her. En ret solid kasse fremstillet i galvaniseret plade med låg på, med lidt fald, så vandet løber af. Når man køber den her, så får man nogle monteringsbeslag, og så sådan nogle små her, der kan skrues ind i, hvis man lige skal have en båndstrammer over en motorsav eller et eller andet.